Kære lytter, velkommen til endnu et afsnit af Kandidaten på Farten. I dag har jeg en flok unge med, som søger byrådet. Og kan I ikke lige præsentere jer selv? Vi starter med dig, Josefine. Jo, mit navn er Josefine Påske, og jeg stiller op for Venstre til byrådet den her gang. Det er min første gang, jeg stiller op. Jeg er 22 år og bor ude i Bjørskov, og var så heldig at blive nummer 3 på Venstres liste til det her byråds kommunalvalg. Ja. Der kan vi så sige heldig eller dygtig. Det må vælgerne jo vælge. Hvad med dig, Malte? Mit navn er Malte Novak, og jeg er 21 år gammel. Stiller op for Socialdemokratiet, nummer 4 på listen. Til dagligt bor jeg her Følge, og ellers så er jeg VVS'er. Ja, mit navn er Nora Schweiz. Jeg er 22 år og stiller op for SF, og er nummer 2 på listen. Ja, til dagligt studerer jeg på Roskilde Universitet samfundsvidenskab. Sådan. Altså, jeg er jo 30 år. Jeg føler mig gammel i den her gruppe, ikke? Hvordan er det for jer at være ung i politik? Altså, er det godt, er det dårligt at være ung i forhold til at være for eksempel 60 år? Hvor er nuancerne? Skal vi starte med dig, Malte? Jamen, jeg synes, det er godt, fordi at, jeg synes også, der er brug for nogle unge i politik. Der er mange af den her målgruppe, måske en 50-60 år. Der er ikke så mange, der repræsenterer de unge. Derfor synes jeg, det er vigtigt og en stor ære måske at komme ind og repræsentere de unge i Køge Byråd. Ja, Nora? Ja, meget enig. Jeg synes også godt, det kan være en fordel, at man kommer med nogle nye perspektiver, og jeg føler mig faktisk rigtig godt taget imod, og jeg føler mig også meget lyttet til. Så jeg synes, det har været meget positivt. Altså, man er jo klart så lidt det sorte får, når kandidatholdet mødes. Hver gang der er nogen, der skal lave et eller andet sociale medier, så kigger de hen på mig, og sådan, kan du lige hjælpe mig med det? Jeg har jo også holdt nogle oplæg og nogle sådan hjælpekurser for dem omkring det, fordi de bare forventede det, jeg er god til. Så kan du også høre, at vi alle sammen er meget højt op på listerne, hvilket jeg synes er ret interessant. Man har tydeligvis fra moderpartierne haft lyst til at hjælpe de unge lidt op på listerne og give dem en god placering. Jeg kan afsløre, at Venstres Ungdom i Køge havde en 7. plads på listen, dengang jeg besluttede mig for at stille op. Så jeg skulle kæmpe mig internt med klør op for at få en 3. plads. Og det var fordi vores VU'er sidste gang, han skiftede til konservativ efter valget sidst. Så jeg tror, at internt i Venstre tænkte man, nu ved vi ikke, hvor VU'erne skal ligge, men altså, tendensen nationalt er jo, at de får en 3. plads, og det er jo også det, jeg kan høre, I andre har fået. Er det noget, I har fået, eller er det noget? Nej, altså en SFU'er fik en 5. plads, hvis det var. Ja. Okay, og så bliver du stemt op på en 2. plads. Spændende. Hvad med dig, Malte? Jamen, i Socialdemokratiet har DSU ikke en plads i Køge i hvert fald, så jeg var indgik i uafstemning, som alle andre gjorde. Okay. Spændende. Så det er jo vist, at der er nogle medlemmer, der gerne vil have de unge højt op på listerne, og det synes jeg, der er meget interessant og fedt. Fedt. Du siger, du er det sorte form, når I mødes. Ja. Er det så dårligt, at man sidder og skal lave sociale medier, og det, eller jamen, er det en karikatur? Nej, det er da 100% rigtigt. Altså, man er jo den eneste unge i kredsen, og man er den eneste, der har lidt ekstra forstand på de der ting. Men jeg er jo bare glad for at kunne hjælpe på det område, og jeg synes også, det er fedt, at man får jo også lov til at være med til at sætte sit præg på politikken igennem det grafiske design og sociale medier, man leverer og sådan noget. Så det har været mega fedt, at jeg som første gang opstiller får lov til at kunne det. Hvad har fået jer ind i politik? Er I opvokset med det, eller hvorfor I endte her? Ja, altså jeg tror, min interesse er sådan vokset stille og roligt. Tilbage i folkeskolen var jeg i praktik i 8. klasse i Folketinget, og det åbnede lidt mine øjne op for politik, og så kommer jeg fra en familie, hvor vi altid har snakket meget samfund og retfærdighed. Jeg er ikke den største debattør, men jeg er en meget ærlig person, og jeg føler, at jeg har en stærk retfærdighedssans, og det interesserer mig. Så politik er jo det fuldstændig forkerte sted at være. Jamen, jeg findes der en politiker, der er uærlig, hvis du spørger politikeren selv? Og højt retfærdighedssans. Jeg synes jo heller ikke, at for mig politik heller ikke handler om, at hvem der taler højst. Jeg synes, det handler om at lytte, og jeg synes, det handler om at finde nogle løsninger, der fungerer for folk og hjælper folk. Man behøver ikke tale højst. Du må godt tale højere til gengæld. Det var en pæn måde at sige det på. Tak.
Hvad med dig? Du er opvokset, Josefine? Nej, overhovedet ikke. Altså, hverken min far eller min mor laver noget med politik, eller er medlemmer af partier eller noget. Det er de jo så blevet nu, medlemmer af Venstre. Men det var de godt nok ikke, inden jeg var det. Jeg var faktisk også i praktik ved Jacob Mark i Christiansborg, og min mor har arbejdet i Køge Kommune og været inde ved borgmestersekretariatet og sådan noget. Så det var jo sådan en del af snakkene ved bordet med, hvad for nogle sager, der skete i Køge Kommune, og hun var meget tæt på tingene og kom frustreret hjem over et eller andet. Så på den måde har det jo, altså politik har altid været en del af min hverdag, og så fik jeg bare blod på tanden for det og meldte mig ind i Venstres Ungdom som 15-årig. Det var meget tidligt. Min bror var medlem også, og jeg kan huske, han fortalte, at der var gode fester. Og så 15-årig Josefine var sådan, det skal jeg være med til. Men jeg brugte det meget til at få noget information om politik, for jeg var i tvivl om i starten, om Venstre var det rigtige sted, jeg var. Jeg overvejede også noget som Liberal Alliance, men dengang var det bare ikke så stort, og så meldte jeg mig ind i Venstres Ungdom og fik lidt information generelt om politik, og brugte det sådan til at blive klogere på, hvad er det egentlig de andre partier mener også, og så fandt jeg ud af, at jeg var det rigtige sted. Jamen, jeg har sgu ikke været i praktik på Christiansborg. Jeg var i praktikken i den lokale VVS-virksomhed. Men altså, jeg tror ikke, jeg kom for det første sent ind i ungdomspolitik. Og en af grundene til, at jeg kom ind, det var fordi, at jeg altid har haft mange meninger og holdninger og været glad for at sige dem. Så tror jeg bare, at jeg fandt ud af, efter jeg startede på VVS-uddannelsen og blev aktiv i den lokale fagforening og blev aktiv i ungdomsfagbevægelsen, så tror jeg bare, at jeg fandt ud af, at hvis man gerne vil ændre noget, så må man også gøre noget. Altså, så du kan ligesom ikke gå og brokke dig, og så må du også gøre noget ved det. Så kan man ændre noget. Og så blev jeg medlem af DSU som 19-årig, og nu stiller jeg op til byrådet i Køge. Hvad er ambitionsniveauet så? Altså nu er Marie Stærke jo vores borgmester, og jeg tænker ikke, hun sidder for evigt i hvert fald. Skal du være ny borgmester på et tidspunkt, eller hvordan ser det ud? Ja, men altså, hun lever selvfølgelig ikke for evigt, det sidder ikke for evigt, men vi må se, jo frem til bringer. Altså, der skal jo selvfølgelig en ny til på et tidspunkt, og jeg vil da ikke afvise det overhovedet. Det skal ikke være det, men vi må se, jo frem til bringer. Lad os sige, at du bliver valgt ind. Er der sådan nogle poster, du tænker, det her, det vil jeg bare gerne, eller hvad vil du? Jamen altså, jeg tænker, jeg vil gerne have noget teknik- og ejendomsudvalg, som også har relevans for min uddannelse, ikke? Og komme ind og bruge min faglighed, og måske også det her med, at jeg kommer ind som ung og har lidt andre synspunkter end folk, der måske har siddet der i 20 år, ikke? Og komme ind med nogle nye, friske plus i byrådet. Ja. Hvad er dit ambitionsniveau? Altså, drømmer jo om at gøre Køge bedre. Jeg synes jo, Køge er super godt. Og hvis også man kan fokusere på nogle af de gode ting, der er ved byen. Jeg synes, der er nogle gode fællesskaber. Jeg synes også, der er en masse unge, som gerne vil være med til at gøre en forskel, og der er frivillige. Så jeg synes også, at man kan fokusere lidt på det og styrke det. Det synes jeg kunne være fedt. Ja. Ja, altså jeg tror først og fremmest for mig, så handler det om ligesom at bryde lidt med den her onde cirkel, som jeg synes, der er sket lidt med ungdom her i Køge. Altså den yngste inde i byrådet lige nu er jo Ali, som er 29 år. Og det vil også sige, at der sidder ikke så mange unge inde i byrådet lige nu, som kan bringe især sådan, altså folk, der ikke har børn, nu tæller mig at sige slut 20'erne, start 30'erne, og folk, der er gået af folkeskolen, den ungdomsalder, så nogle sager, der berører sig for den ungdom, de bliver ikke bragt særlig meget op i byrådet. Og det vil så sige, at unge, og det ved vi jo, synes, at kommunalpolitik er lidt kedeligt. Og det vil sige, at de så ikke stemmer. Og det ved vi også statistisk set, at der er færre unge i vores aldersgruppe, der stemmer, end ældre gør. Og så bliver det også svært at blive valgt ind som ung, udover at man selvfølgelig er ukendt, og det er første gang, du stiller op, og alle de der andre ting, som man har lidt imod sig. Og derfor så oplever jeg i hvert fald lidt, at der er sådan lidt en ond cirkel i nogle af byerne, i kommunerne, der minder lidt om Køge, og vi har den også her. Og det er derfor, det handler om først og fremmest at bryde med det. Vise de unge, at der er nogle mega spændende sager. Der er masser af noget, man kan gøre sin by og sin kommune fed at være ung i, og det er jo nogle af de sager, vi skal snakke om i dag.
Og derfor så er det mega vigtigt, at der sidder nogle unge mennesker, der kan bringe de sager op ind i byrådet. Ellers så bliver det jo aldrig spændende for de unge at høre om kommunalpolitik. Så det er en ond cirkel, og den tror jeg er ret vigtig at få brudt. Den har de brudt ind i København, er mit indtryk. Der sidder så mange unge inde i borgerrappen, at det næsten er mere hipt at være ung, end det er at være gammel. Sådan tror jeg lidt bliver i Køge. Det skal det nok heller ikke være. Det er jo ikke repræsentativt for vores befolkning, men der skal i hvert fald sidde nogle unge derinde, fordi vi har jo ret mange ungdomsuddannelser i Køge. I har ønsket at tale lidt om et trygt natteliv her i kommunen. Og nu har jeg ikke selv rigtig gået i byen her i kommunen, så jeg har ikke noget at basere nogle spørgsmål på. Så jeg vil egentlig gøre lidt anderledes at sige, hvad mener I med trygt natteliv? Og hvad kan en politiker egentlig gøre ved det? Er det en politikers ansvar, at der er et trygt natteliv? Skal vi starte med Josefine den her gang? Sindssygt gerne. Jeg husker tydeligt, da jeg var i folkeskolen her, der sagde min mor, du må ikke tage ind til København, før du er 18 år. Nu, når jeg står nede ved stationen fredag eller lørdag aften i Køge, der er jo folkevandring af 15-16-årige, der tager ind mod København for at tage i byen. Derfor, når jeg siger trygt natteliv, så mener jeg, at der skal simpelthen være nogle alternativer til de unge mennesker i vores egen kommune, i Køge Kommune, hvor at de ikke behøver, fordi det er også nogle af de mest utrygge S-tog-stationer, de skal igennem, for både at komme ind til København, men også for at komme hjem igen. Rigtig mange af mine venner får stjålet iPhones og AirPods, så jeg skal komme efter dig i det der S-tog der. Og det er jo ikke, det er jo ikke meningen, vores unge mennesker i så unge alder, og det er der, de starter med at drikke en øl eller to, skal tage ind til København. Vi burde simpelthen som kommune kunne favne et trygt sted for dem at være her i Køge. Og der er nogle private aktører, der har taget lidt ansvar for det her. Det der City 3, der er startet nede ved havnen, hvor at man med 16 plus kan komme ind, man booker ligesom et bord, og så de har ikke alkoholbevilling for kommunen, det har de ikke fået, så derfor så skal unge selv medbringe noget. De må ikke sælge alkoholen. Og det viser bare mega tydeligt, hvor meget de unge egentlig gerne vil være her i Køge. De vil gerne have trygge rammer, og det synes jeg, kommunen skal bakke mere op om. Og det er jo også lige kommer er det politikernes ansvar? Er det politikernes ansvar, at der er et sted, at man kan drikke sig fuld som ung? Vildt meget. Og jeg synes ikke, at der skal være et sted, man skal drikke sig fuld. Det er ikke alkoholen, der skal være i centrum. Det handler om, at der skal være et sted, de unge kan være sammen efter skole om aftenen. Og det synes jeg, at vi er mega dårlige til at rammesætte. Også fordi det er ældre mennesker, der sidder inde i byrådene. Så de sidder derinde og tænker, der skal bare være en aldersgrænse på 18 år. Men de unge drikker jo en øl før. Og vi havde for eksempel det der non-A, dengang jeg selv gik i 7. og 9. Hvor non-A var non-alkohol nede på teaterbygningen, som blev holdt, 4 gange om året eller sådan noget. Var der en stor fest for 7. og 9. i hele Køge Kommune, så kom man dertil, og så var der ikke noget alkohol. Og det fungerede rigtig fint, fordi der var rigtig mange, det kan da godt være helt ærligt omkring, der havde fået en øl med hjemmefra af far og mor, så drak de den måske foran, eller tog de hjem. Det var meget sådan, især det med 9. de havde fået en øl med. Men så kunne man ikke få det derinde, og så var hyggede de sig uden alkohol ind til festen og var sammen. Det der med, der er det rammesæt omkring det, det synes jeg er mega meget kommunens ansvar, fordi det er en tryg måde, de unge bliver både holdt øje med, der er nogle voksne, der kan sørge for, at de har det godt, og der ikke sker ting, der ikke skal ske i den alder. Men omvendt, så kan vi bare ikke leve i en naiv verden, hvor vi tror, at de ikke har lyst til at drikke en øl, fordi det har de jo. Det ved vi. Det kan man også, uden politikerne skal være indblandet, tænker jeg. Du så meget overrasket ud, da det var Josefine sagde, det er et politikeransvar, det her. Hvad siger du, Malte? Jamen jeg tror bare ikke, at det er politikeransvar at sørge for, at der er druksteder til folk, der er 15-16 år gamle. Jeg synes hellere, at, og det er også en af de ting, jeg ligesom har snakket lidt om, jeg synes hellere, at vi skal sørge for, at tapperiet for eksempel, lige nu har vi tapperiet, det er meget de samme arrangementer, de samme unge, man ligesom tiltrækker. Det er en helt bestemt gruppe unge, man tiltrækker i Køge Kommune. Og der synes jeg hellere, man skal kigge på at gøre tapperiet mere åben for alle mulige andre arrangementer. Det ved jeg ikke, det kunne være noget stor gameraften for eksempel, ikke? Hvor der er en masse unge, der kommer ud og gamer, eller det kunne måske også være et sted, hvor at, man holdt nogle kontrollerede fester med alkohol, hvor man siger, men der er ligesom kontrol med, hvor mange mængder der er, og der er ligesom
kontrol over, hvad der sker dernede, og der er nogle mennesker til at holde øje, fordi jeg tror ikke, det er rigtigt bare at sætte en masse 16-årige fri i et lokale, og så bare drikke en masse alkohol. Altså, det skal også være nogle trygge rammer, kan man sige, for de unge, ikke? Så vil jeg også bare sige med S-togene, altså jo, der er der selvfølgelig mange, der får stjålet telefoner, hvis man får faldet i søvn og sådan noget der. Det har også kammerater, der har fået gjort, men jeg synes også faktisk, at det er rigtig godt med de her tryghedsvagter, vi har fået. Ja. For eksempel som også er i Køge, fredag og lørdag aften, som står på stationen og holder øje med, at der ligesom ikke er nogen, der bliver slået ned, eller nogen, der får stjålet ting, eller så gør det trygt. Og man kan også sige, altså nu var det jo ikke meget, der bedte om trygt natteliv, men jeg vil også sige, altså vi har også natteravnene til at rende og holde øje, så jeg synes faktisk, at der er et trygt natteliv. Det er nok nærmere mulighederne, kan jeg høre, der er problemet for de unge. Har du noget at tilføje, Nora? Altså, jeg tænkte også meget på, at der er jo nogle gode initiativer med natteravn og det der nede ved DSB, og de går jo også igennem toget og holder øje med de unge, eller der tager den offentlige transport i weekenderne, så det synes jeg er nogle gode initiativer. Men jeg synes også godt, man kunne lave en eller anden form for lokal kampagne omkring alkohol og grænser og sådan noget, hvor det blev sådan lidt ung til ung. Om det var noget ungdomsuddannelse, der snakkede om det, eller om det var noget elevråd. Sådan så der kom lidt debat mellem de unge omkring alkohol, kulturen her i Køge, så man kunne høre lidt deres stemmer om, hvad vil de godt have her i Køge? Vil de godt have nogle steder at være? Vil de have det bliver på tapperiet? Så lyt lidt mere til de unge. Ja. Men igen vil jeg så gerne have lov til at spørge, om det er et politikeransvar. Er det politikernes ansvar, at der skal være det her, eller er det foreningsliv, det private erhvervsliv osv., der skal tage hånd om det? Altså, jeg synes jo, man kunne snakke sammen om det. Og politikerne kunne sætte noget lys på det, hjælpe med at få fat i nogle af de her foreninger, og hjælpe med at give nogle tilladelser til, det kan være nogle forskellige steder i byen. Hvis jeg må byde ind, jeg synes også, det er da mega meget politikeransvar, at alle vores 16-årige, så lad os kalde dem det, fordi det lød som om du blev stødt over de 15-årige. Lad os kalde dem de 16-årige så, at de skal tage ind til København hver fredag og lørdag. Jeg ved godt, det er selvfølgelig også forældrene, der skal kunne sige, ligesom min mor gjorde, nej, du må vente til du bliver 18. Men når hele klassen får lov til det, altså der er jo folkevandring af små, i min optik, unge børn, altså det er unge børn, der tager ind til København, og det er en voldsom, synes jeg selv. Jeg synes allerede selv i en alder af 22, at det S-tog er super ubehageligt at tage. Både frem og tilbage, det er super ubehageligt at tage midt om natten, og det er ubehageligt at tage om aftenen derind. Og det kan ikke være rigtigt, det er det, vi byder vores unge mennesker som politikere. Og det er jo også, når man så siger nej til for eksempel, jeg ved ikke om siger, at 3 har søgt en alkoholbevilling. I don't know. Men hvis de har det, og kommunen så takker nej til det, så synes jeg da også, man har et ansvar for, at man lukker ned for et alternativ, de unge kunne have valgt her i Køge, så de slap for at tage det S-tog derind, og forældrene kunne sige, du må vente til at blive 18, før du skal tage ind til byen i København. Malte? Du var lige ved at sige et eller andet, du sad helt ude på kanten af stolen. Nej, men jeg tænker bare, altså nu bliver der snakket meget om S-togene, og altså altså lige S-toget for at tage den, det er jo ikke rigtig noget, vi kan gøre ved i Køge Byråd, altså, men jeg synes, nu spørger du meget, Emil, om det er noget, om det er politikeransvar, og der så har jeg bare tænkt over, at nu er vi jo for eksempel unge, og jeg synes det er godt, altså selvfølgelig er det måske ikke, det er ikke politikernes ansvar, men som nogen lidt er inde på det, vi kunne jo godt som unge komme med nogle idéer, og ligesom måske ringe til tapperiet og sige, hey, vi tænker det her arrangement, altså ligesom skyde noget i gang, og så er der nogle andre, der skal føre det videre, kan man sige, ikke? Ja, og tage en frivillig tjans dernede. Ja. Altså, hvad er nogle af de unge, der driver det dernede, så det ikke er Jørgen på 60 år, der skal stå og holde fest sammen med de 16-årige. Det er jo ikke super nice. Nej. Så spørgsmålet bare, om de unge vil tage den frivillige tjans. Nu er jeg frivillig flere steder, og jeg må godt nok indrømme, jeg trækker gennemsnitsalderen gevaldigt ned. Det gør vi alle sammen. Så altså, jeg er i tvivl om, man kan finde opbakning til sådan en frivillig chance. Helt sikkert. Tror jeg selv på, altså vil I tage den? Kender I folk, der vil tage den, hvis det var? Jamen altså lige på tapperiet for eksempel, der er jo faktisk en del unge frivillige, der ligesom sørger for at holde det i gang og holde nogle fede arrangementer. Og altså jo, man hører tit, de unge ikke vil tage frivilligt arbejde, men jeg tror også bare, den holdning tror jeg bare, man skal ændre på, fordi jeg tror også godt, at de unge vil godt lave noget, hvis det ligesom er fedt, og hvis du ligesom siger, vil du ikke være med til at arrangere den her fest, eller den her fede gameaften, så får du da helt sikkert nogen med til at arrangere det. Det tror jeg i hvert fald. Ja, okay.
Lige for at hoppe videre her, infrastruktur. Jeg tænker ikke, vi farver nogen ved at sige, at vi er nok ikke nummer 1, hvad det angår i Danmark. Er det noget, som I overhovedet interesserer jer for? Sådan, at nu vil du ind i udvalget, der har med det at gøre. Er det noget, du bare tænker, at det her det er fedt? Er det noget, jeg brænder for? Og i hvilken grad? Skal du tænke lidt med alt det? Altså, jeg synes jo, infrastruktur er jo spændende på den måde, at det handler jo ikke kun om miljø, men det handler jo også om den frihed, også for de unge, om at kunne komme rundt i sin by. Nogle sikre cykel- og skoleveje, nogle gode busruter. Det er selvfølgelig ikke så lokalt, men noget mere billigere offentlig transport kunne også være super fedt jo. Så ja, det synes jeg jo er spændende. Ja. Der er ingen tvivl om, at første prioritet i min optik, når man snakker busser, det er, at unge og ældre skal komme rundt. Unge skal komme til deres skole, til og fra skole, ungdomsuddannelse, folkeskole, og ældre skal, for eksempel når du når den alder, hvor du hverken måske kan eller vil køre din bil stadigvæk fortsat, så skal du komme ind til et supermarked eller ind til midtbyen i din by. Det er super vigtigt. Altså det er virkelig... Det er virkelig sådan et velfærdsniveau number 1 i min optik, at man minimum skal have det. Men nu spørger du generelt til infrastruktur, så tror jeg også, det er vigtigt at sige, at der skal også være plads til bilerne i Køge. Det er så vigtigt, at der er plads til bilerne. Nu er det jo en stor kamp med parkeringen heroppe i Køge Midtby, men jeg er i den overbevisning, at man bør have mere gratis parkering oppe i Køge Midtby. Og det er ikke fordi, vi skal gå fuldstændig amok med den, men jeg tror bare, det er meget vigtigt at sige, når vi snakker infrastruktur, at Køge er et sted, hvor bilerne også skal kunne være. Ja. Der er også hele det der ude ved Køge Nord, der når man kører forbi, der er jo ekstremt mange parkeringspladser, men det er jo så viser, at der ikke er nok. Jeg er ikke sikker på, om de er i gang med at gøre noget ved det. Har udvidet parkeringspladser. Fordi det endte jo med, at folk holder ulovligt, og de tager jo det offentlige. De tager det grønne valg, og så får de bøder, fordi de holder skævt, fordi der ikke var plads, at de var presset. Så sådan noget, det skal jo også løses, men det er jo godt, den bliver udvidet med. Ja. Jamen altså, jeg er meget enig. Altså, jeg synes også, det er vigtigt for eksempel med bedre busforbindelser. Altså, hvis man kan forbi min bil i de her dage, så står der også bedre busforbindelser på siden. Altså, fordi at, jeg har for eksempel familie, der bor i området i Køge Kommune, hvor der slet ikke kører en bus. Så når min fætter skal på byen, så skal han på cykel. Men problemet er bare, hvad nu bliver den stjålet, så er det lidt svært at komme hjem, ikke? Jeg synes også bare, det er vigtigt, at det er rigtig vigtigt, at der er bedre busforbindelser, for eksempel til yderområderne. Fordi al vores uddannelse og alt arbejde tit op for unge, det ligger i Køgeområdet, ikke? Så det er ligesom vigtigt, at folk kan komme nemt og hurtigt til deres uddannelser. Kunne det klares med en cykelsti, for eksempel? Eller skal det være en bus? Altså, når jeg siger, alt kan ikke klares med en cykelsti. Altså, du bor selv i Borup, ikke? Det er rimelig langt fra Køge Handelsskole, kan man sige, ikke? Altså, der tror jeg sgu ikke, du får mange unge op på en cykel og køre fra Borup til Køge Handelsskole. Hver morgen. Men altså, jeg vil også blive overrasket. Ja. Men ude ved os, ude i Bjørskov, der er rigtig mange unge, der har brug for knallerten. Altså så tyder de til knallerten. Der er rigtig mange på Vemmedrup-skolen i Lelling og så videre, så er det en knallert, så de kan komme til og fra skole. Og det er jo også cykelstier, man har brug for gode knallerteforbindelser. Altså, så den fylder jo også meget i lige præcis og til togstationerne nu. Sikre cykelstier til bus og togstationer. Det kan jo også gøre meget. Så en knallert er altså også ret vigtigt for sådan en helt unge. Super. Ungeråd, det er også noget, I har vel snakket om. Først og fremmest, hvad er et ungeråd? Hvorfor vil I snakke om det? Hvad betyder det for jer? Hvem var det, der startede med at nævne den? Det kan jeg ikke engang huske. Vil du ligge for Nord? Jeg kan ikke huske, om det var det mig, eller var det dig? Du tager Nord. Yes, lidt for Nord. Altså, jeg synes jo, at et ungeråd kan være en super god idé. Jeg snakker lidt højere. Men jeg synes, det skal tages seriøst. Det skal jo være et direkte talerør fra de unge i Køge, dem der selvfølgelig tilmelder sig, de unge i Køge, til de lokale politikere, så de ligesom kan være med til at sætte deres præg på Køge. Men der skal jo være nogle klare rammer og retningslinjer for dem, for det kan fungere godt, og så jeg synes det er vigtigt, at det bliver taget seriøst, hvis det bliver en realitet i Køge. Ja. Men hvad skal det her ungeråd kunne? Hvorfor ikke bare, altså nu mener jeg, det var dig, Josefine, der sagde, at det kunne være børnebordet et eller andet sted. Altså, er det ikke bare at parkere jer
på sidelinjen, og så kommer de voksne ind i byrådet og tager beslutningen. Den ramte dig, Malte. Det gjorde den. Det synes jeg helt bestemt ikke, for jeg synes også, du skal huske på, at dem, der måske skal være i området, er måske ikke alle sammen 18 år, og kan ikke sidde i byrådet. Altså det er jo helt klart en måde, at de ligesom kan få deres dagsordner ind til byrådet på. Og man kan også sige, at det er jo også nogle unge, som, ligesom, som jeg siger, kan tale de unges sag. Det er folk, der er nede i øjenhøjde på, de er i øjenhøjde med de andre unge. Altså det er jo ikke ligefrem, fordi at vi har et ungt byråd, vel? Så man kan sige, det er længe siden de har været unge. De ved ikke, hvad det aktuelle er lige nu for en 16-årig i byen. Det ved dem i området. Altså jeg ved, de har det i Næstved, og der har det fungeret super godt. Jeg kender selv en, der har været formand dernede, og der fungerer det super godt. Så man kan sige, de har det allerede andre steder, hvor det fungerer godt. Så jeg tror også, det vil være en god idé at have i Køge. Altså, som udgangspunkt, så er ungeinddragelse altid godt. Altid godt. Men problemet er bare med et ungeråd, og det var så fint formuleret før os, at det er jo en måde, hvorpå at man parkerer de unge ved et børnebord, og så siger man, her kan I snakke sammen, så kan I komme med nogle inputs til byrådet, og så kan vi finde ud af i byrådet, om vi gider overhovedet implementere det, som I har drøftet. Og der mener jeg helt bestemt, at ja, selvfølgelig er der nogle unge, der ikke kan stille op, men dem, der kan, dem der er over 18, de skal ind i byrådene og sidde med og sige, det her er vigtigt for de unge, fordi det ved jeg fra min dagligdag, det skal implementeres. Og nej, det er ikke for dyrt, selvom vi er godt vil prioritere det der ældrecenter, vi vil blive ved siden af. Det har vi penge til, men vi har ikke lige penge til det, som ungerådet foreslog. Fordi jeg kender nemlig også rigtig mange, der sidder i ungerådene rundt omkring. Det er jo også i ungdomspartierne, der kender dem, fordi det er folk i ungdomspartierne, der sidder i ungerådene derude. Deres opfattelse, mange af dem jeg taler med, er, at så er de taget en vild lang diskussion om noget sindssygt vigtigt, og bliver faktisk på tværs enige om, at den her ene ting er det, vi har brug for i vores kommune, og så bliver det bare parkeret ind i byrådet. Og det synes jeg er super ærgerligt. Og det, altså, selvfølgelig er det altid godt at spørge de unge om råds, men det skal bare ikke være en måde, hvorpå man som kommune kan sige, tjek, nu har vi hørt de unge. Fordi det oplever det er rigtig mange steder. Så kan borgmesteren sige, yes, de unge har været involveret i det, så vi har en god kommune her. Men der bliver faktisk ikke gjort noget aktivt for de unge. Og det er fordi, de ikke sidder inde i byrådene. Og det synes jeg bare det er den forkerte måde at drive ungeråd på. Og der jeg er helt sikker på, at der er nogle steder, det godt kan fungere godt. De steder, jeg hører fra, er, at et er, at de ikke bliver lyttet til, men to er, og det synes jeg faktisk også er en ret vigtig debat at tage, hvem sidder i ungerådene? Hvem sidder i ungerådene? Det gør en type unge. Det er dem, der allerede er i elevrådene ude på folkeskolerne. Det er dem, der er i ungdomspartierne. Det er dem, der har andre kanaler, de allerede bliver hørt igennem. Så jeg vil sige, det er unge, der allerede engagerer sig. Hvad så med de unge, der ikke gør det? De bliver jo så heller ikke inddraget i de her ungeråd. Og det er klart, det er mega svært. Vi har jo også svært ved at få de almene unge i tale, når vi gerne vil holde nogle ting. Det er mega svært. Men det er bare et ungeråd, bare ikke svaret på det. Altså det er bare for de unge, der allerede bliver inddraget endnu mere med. Nu bliver jeg lidt i tvivl, fordi du kommer med flere ting for og imod. Er du selv for eller imod? Altså som udgangspunkt er jeg mega meget imod. Altså det må jeg være helt ærlig at sige. Hvis jeg kommer ind i byrådet, og jeg ser et eller andet fantastisk format og struktur for, hvordan ungerådet faktisk skulle involvere almene unge i Køge, så vil jeg selvfølgelig altid bakke det op. Og vi skal altid inddrage unge, hver gang det handler om unge. Men jeg håber virkelig, at unge derude vil stille op til byrådene. Vi har jo også det her fælleselevråd i Køge, og der har jeg selv en i mit eget ungdomsparti, der sidder i det, og kun har dårlige oplevelser derfra. Altså også kun siger negative ting, siger, at ja, det bliver inddraget, men vi får altid at vide, at det her det er det eneste, I må tale om, og det bliver nok ikke taget op igen. Så siger de det jo selvfølgelig ikke, men det er så den følelse, man sidder med. Og der tror jeg bare, at hvis man skal gøre det rigtigt, så skal man gøre det sådan, at man forpligter sig på, at man skal indføre for eksempel en af de ting, de foreslår i et ungeråd om året, eller et eller andet. Altså så skal man faktisk sætte nogle rammer og regler for det. Det kan også være farligt. Sindssygt meget, fordi hvad når du foreslår fri hash og afskaffe bangehuset og sådan noget, så er det mega svært. Men du ved, hvad jeg mener? Det handler bare om, at man skal forpligte sig til at faktisk inddrage de unge. Og det tror jeg, man gør nemmest regelmæssigt ved at få de unge til at stille op. Altså, komme ud og snakke med de unge, tage nogle unge sager op i byrådet, som de unge helt automatisk vil synes er mega spændende, og derfor stiller de op til byrådet. Men det tror jeg, at ungeråd kan åbne lidt op for, at andre unge i kommunen bliver lidt inspireret, og der er nogle andre unge, vi kan spejle os lidt her, og det kan også være en god vej ind til politik på den måde. Altså, ja. Hvad skal det koste? Er man aflønnet i en eller anden grad? Hvad får de unge ud af det? Det var meget sjovt, rigtig sagt. Frivilligt, som jeg
forstår det. Nu går jeg lidt tilbage i vores samtale her og siger, at frivillige de er svære at få generelt set, og det er uanset alder. Og igen, jeg er 30, uanset hvor jeg er, altså, så halverer jeg nærmest gennemsnitsalderen. Altså, det er jo helt sindssygt. Ja. Så hvordan skulle vi få dem ind i det frivilligt, når de ikke vil være nogen andre steder? Ja. Men der er jo også, som du sagde, der er jo også folk, eller unge, som er i elevrådet frivilligt. Det får de jo heller ikke noget for. Altså, unge vil jo godt engagere sig. Det er jo ikke fordi, jeg tænker, at de vil melde sig til kun på grund af pengene, hvis det var. Det håber jeg heller ikke, og det skal jo ikke være det, der er motivationen. Nej, lige præcis. Men de bruger tid i stedet for deres arbejde, ungdomsarbejde, deres studier, deres fremtid. Men der er mange ungeråd, hvor posterne ikke bliver besat, og hvor de så går ned venstre, hvis de har borgmesterposten, så går de ned i Venstres Ungdom i den kommune og siger, kan I lige please få nogle unge til at tage posterne ind i ungerådet? Det ser man jo hele tiden. Og det min pointe også er, at jeg tror ikke, unge mennesker går nok, altså de opdager ikke, hvad et ungeråd er nok til at se, at der er værdi i det. Altså det er jo fordi kommunalpolitik generelt er kedeligt for dem. Men så må man jo gøre det mere synligt, sådan så det inspirerer nogle af de andre, og gøre det lidt mere sådan, jeg kan ikke finde rigtig ord, men sådan lidt mere håndterbart. Men det tror jeg, at man gør ved at have nogle unge i byrådet. Så bliver det synligt for unge, men også under 18, som ikke kan stemme endnu, at man også hører deres stemmer. Det er jo også rigtig vigtigt. Ja. Det er jo også deres kommune og deres fremtid, vi er med til at få. Helt sikkert. Helt sikkert. Og jeg tror, at man er... Hvad skal det koste? Jamen, jeg tror helt sikkert, at man godt kan sætte nogle penge af. Nu er jeg godt, at vi skal spare, siger vi i hvert fald, men men altså, man skal ikke aflønne folk, men det kunne godt være, at man sætter nogle, nu snakker jeg småbeløb, måske 30.000, altså af, for ligesom at give det noget, altså noget drive til at starte med, få nogle, måske kan holde et fedt arrangement, eller sige sådan en kick-off måske, ikke? Og så tror jeg også bare, at man, fordi at det måske gøre, at man får det ud til folk, ikke? Fordi altså, jeg blev sgu ikke, da jeg gik i folkeskole, der var et fælles elevråd for eksempel. Altså jeg blev sgu ikke valgt til elevrådet for eksempel. Jeg stemte faktisk op til elevrådet, men blev ikke valgt til elevrådet, vel? Så jeg tror bare, at det vil gøre. Det var en sjovt, det der. Men altså, jeg tror helt sikkert, nu synes jeg, at vi taler lidt ned til de unge måske. Altså, jeg tror helt sikkert, at der er nogle unge, der vil stille op, og helt sikkert nogle unge, der gerne vil engagere sig. Og så må jeg også bare sige, ja, selvfølgelig er det en ønsketænkning, at alle bare kan gå i byrådet, men det er bare sådan, at der er en maksantal pladser i byrådet, og alle bliver ikke valgt ind til byrådet. Så et eller andet sted, hvis en ung vil engagere sig, så kan alle ikke være i byrådet. Men for eksempel, vi havde det der har lige været ungeløfte i Køge Kommune, der skulle underskrives, hvor at, der var også unge, der blev inviteret ind for at komme med nogle indspark til, hvordan man kan få flere af de unge i uddannelse eller i arbejde. Ja. Vi sad 5 unge, max, måske var vi 4. Men så alle de der initiativer, vi laver i vores kommune, hvor vi gerne vil have mere ungeinddragelse, og de ikke kommer. Ud af de 4-5 stykker der, hvor mange var i forvejen politisk aktiv? Ja, det var jo mig og Nora jo. Så 2 af os, halvdelen af os, og så var det nogen fra SFU, der var der, og en fra Venstres Ungdom. Altså, jeg har det bare sådan lidt, at vi har jo et problem ved at inddrage de unge mennesker. Men det var heller ikke kommunikeret til skolerne. Og før at vi løser det problem, altså før vi finder ud af, hvordan får vi inddraget de unge, så har jeg svært ved at se en model af ungeråd, som vil gøre nogle forskel. Hvis man laver et ungeråd, hvor at alle mine unge faktisk kommer og byder ind, og lad os sige, man måske holde et eller andet griner en fredagsbar eller sådan noget, og folk kunne komme med deres holdning også, det kunne fungere. Det tror jeg er mega smart. Men det, der bliver lagt op til, som jeg ser i de andre kommuner, der ikke fungerer, det er bare, det er bare mere det samme. Så nu spørger du om pengene. Vi kunne starte med at bruge nogle af de penge, der skulle bruges på at inddrage unge, på faktisk at inddrage unge. Ja. Tak. En af de store vandtemaer, det er jo Vallø Energipark. Og man må jo sige, som ung, så er det jo jer, der skal kigge på dem længst. Hvad synes I om hele projektet? Møller i skov og, ja, for at sige det på Danmarksdemokraternes måde, jernmarker überalles. Hvad tænker I om det projekt? Hvor skal vi hen af? Jamen altså, jeg vil sige, først og fremmest vil jeg sige, at jeg går selvfølgelig 100% med mit parti, og bakker selvfølgelig 100% mit parti op omkring det, de har stemt, og om holdninger og meninger. Men jeg vil også bare sige, at jeg tror, at vi simpelthen bare er nødt til at kigge ind i en fremtid, hvor at der er solceller, hvor der er vindmøller rundt omkring, når du kommer kørende. Altså, der har heller aldrig altid været
parkeringshus. Der har heller aldrig altid været store bybusser. Altså, der sker bare ny udvikling, jo længere år der går. Altså, så tror jeg også bare, at nu siger du selv Vallø Energipark, og ikke bare generelt vindmøller. Altså, jeg vil også bare sige, jeg tror bare, at det, man skal huske på med Vallø Energipark, det er jo bare, at det nu er stemt igennem, at man går videre med og kigge på projektet. Man går videre med at skal lave risikovurderinger, man går videre med at skal finde ud af, hvor meget skader det, hvor meget skader det nogle dyr, skader det nogle mennesker. Altså, alle de her vurderinger, alle de her instanser, så tror jeg bare, at der var min holdning bare, at der vil jeg mene, der sidder nogle professionelle folk bagved, der nok skal finde ud af, hvis der er noget galt. Altså, jeg tror sgu på professionaliteten, ligesom jeg der håber på, at når jeg er hjemme og laver en gaskedel hjemme hos folk, at folk tror på, at jeg har styr på gassen. har styr på gassen, ikke? Altså, jeg tror på, at hvis der er noget, der er farligt for mennesker, hvis der er noget, der er farligt for dyrene, jamen så tror jeg på, at det bliver fundet i processen. Ja, du nikker genkendende derovre, Nora. Altså, jeg vil jo sige, at jeg synes jo, vedvarende energi, det er jo super vigtigt, og det er jo vores fremtid. Jeg synes også, at vi skal tage noget lokalt ansvar. Men lige Vindmølleparken i Vallø, jeg vil sige, at jeg er hverken for eller imod. Jeg er for at undersøge. Altså, jeg synes ikke, det skal være på bekostning af miljøet, og jeg synes heller ikke, det skal være på bekostning af borgerne, der bor derude. Så jeg synes jo selvfølgelig miljøundersøgelse, at der skal være noget mere borgerinddragelse, så vi også hører dem, der bliver påvirket af dets mening. Og så synes jeg også, at man måske kunne kigge i veje hen af noget økonomisk gevinst for borgerne derude, at de kunne, jeg ved ikke, hvordan sådan noget fungerer, man kunne købe sig ind i det på en eller anden måde, så det blev en fordel for dem. Men jeg kan godt se, hvorfor det vil give mening at have derude. Det er jo en produktionsskov, og de genplanter jo allerede, så det er jo en god ting. Men jeg synes, at vi skal jo vente på miljøvurderingen. Ja, der er jo en kommune over i det vestlige Jylland, nu kan jeg ikke huske, hvilken en det er, men hvor at kommunen får 4 øre per kilowatt-time strøm, der bliver produceret. Det kan jo gøre, at kommunen lige pludselig har fået nogle flere penge til alt muligt andet. Tror I, det vil gøre, at det er mere spiseligt for folk? I stedet for at sige, nu skal vi spare 100 millioner her til 27, og i stedet for, så får vi de her vindmøller op, så skal vi ikke spare en sted. Det kan jo godt være en eller anden form for fordel for Køge, så det er jo også fedt at være en kommune, der går forrest i den grønne omstilling. Men det er jo selvfølgelig også, altså, det er jo også lidt mellem staten og Vallø, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er jo ikke kun vores beslutning. Men jeg synes vi skal lytte til borgerne også. Så det er ikke blevet truffet beslutninger overhovedet på dem. Ja. Ja. Nu har jeg vist holdt dig fra at tale længe nok. Det er så fint. Jeg kan vist ikke sige, at jeg er meget uenig i det, der bliver sagt. Generelt synes jeg, at de er alt for høje. De skal ligge urimelige steder, for at sige lige ud. Altså, det er jo i min baghave ude i Bjæverskov, jeg kommer til at kunne se dem over i Lellinge Frihed, og jeg har det bare sådan, at jeg kan ikke forstå, hvordan man fra Køge Kommunes side selv synes, at det er fair, at det er Køge, der skal levere strøm til næsten hele Sjælland. Fordi det er 185 meter høje vindmøller, man foreslår. Nu var jeg bare lige op til det her, var inde og google, hvad de andre vindmøller, vi har på Sjælland gennemsnitligt er. De ligger mellem 100 til 150 meter, og nu vil man have 185 meter høje vindmøller her i Køge. Jeg synes det er så urimeligt, at det er, fordi jeg er jo ikke imod vindmøller. Jeg synes, vindmøller er smukke, men altså, det skal også være til en grad, folk kan forholde sig til, og de helt fair kan leve med det i deres baghave. Og der mener jeg bestemt, at det, der er blevet foreslået lige nu, altså det, der er nuværende, som projektet ser ud for nuværende, så synes jeg, at de er for høje, og de ligger ærgerligt placeret. Fordi de ligger også sådan, at alle de lokalsamfund i Gammel Skovbo Kommune, som fungerer rigtig godt, altså selvom det er mindre lokalsamfund, så er det jo stadigvæk store, små samfund. Det er jo dem, der bliver ramt. Og det synes jeg synes, det er så ærgerligt, at det er lige den måde, man har lagt op til det. Fordi jeg er ikke imod vindmøller, men jeg kan ikke se det på den måde, som det ser ud lige nu. Så altså, det er ikke for at lyde spids, men jeg kan godt forstå, at folk ude ved mig i hvert fald, og jeg selv,
synes, det kan være sådan lidt en stor mundfuld at spise den her, fordi det, og det kan jeg også godt forstå. Altså, ja. Det skal jo ikke være på kostning af folks liv. Lige præcis. Ja. Og det jeg tror, at du sagde det her med, at man skal høre borgerne noget mere. Altså, man har jo hørt borgerne, og de har sagt tydeligt nej. Er det 3.000 borgere, der havde skrevet under på en underskriftsindsamling? Altså, det er jo voldsomt i forhold til andre sager, man har i Køge Kommune. Så borgerne har jo sagt nej, og det må man jo så respektere som borgmester, og det oplever jeg ikke, at der bliver gjort lige nu, i hvert fald i det flertal, der er i byrådet for den her valg-energipakke. Jeg mindes, det var den største underskriftindsamling siden S-toget kom til. Ja. Når vi nu skal høre borgeren i det, hvad tænker du så, Nora? Vi skal høre borgeren, jeg synes, men samtidig ikke kun det der med et ja-nej for borgeren, altså sådan det, de skal direkte stemme ja eller nej, men de godt må komme med noget kritik, og man kommer med noget svar, så de bliver mere sådan lidt på, hvad er det, hvad kommer det til at handle om, hvad er deres sådan, problematikker i det, hvordan kan man løse det, få en undersøgelse, den er i gang, få svar for den her undersøgelse, og så kunne svare borgerne, og så tage beslutningen derfra. Ja. Har du en sidste kommentar inden vi runder af, Malte? Nej, det har jeg ikke. Nej. Du følger det, der allerede er kørt igennem fra Socialdemokratiet? Jo, selvfølgelig. Altså, det gør jeg, selvfølgelig. Ja. Og på den, så vil jeg sige tak, fordi I lyttede med, og tak, fordi I vil være med. Tak fordi det var ja. Vi er blevet klogere i hvert fald. Den 18. november, der skal vi jo stemme, og der er både Josefine Påske, Nora Smejs og Malte Novak på stemmetiden. Og Emil Stavgaard, ja. Så må vi jo se, hvor mange af os, der bliver kolleger, forhåbentlig os alle sammen. Ja, men som Malte sagde, så er der kun 27 pladser, så vi må se. Ja. Endnu en gang tak. Tak. På gensyn.